så der ikke er dybe huller i. Det er blevet tid til at høste i børnenes have. Okay, har du fundet mange kartofler? Ja. Hallo. Mads, har vi gravet dybt nok? Og der graves efter kartofler. Nej, men det er sjovt, at men lad os lige et øjeblik se, hvordan det hele startede. Hallo. Skolehaven i Ramløse passer sig børnene i 4. klasse. Hele projektet begyndte i efteråret 2015 med en gruppe venlige håndværkere, der havde ryddet et stort stykke jord. Ejgil Byskov, der både er lærer og gartner, tilbød at assistere. Han klargjorde jorden, skaffede jordbærplanter og viste børnene, hvordan de skulle plantes. Til sidst var der kager og saftevand i lange baner. Men nu er det sidst i maj 2016, og jordbærplanterne blomstrer. Og så en dag sidst i maj skulle det gå løs igen. Tømmerhandleren Johannes Fogh inde i Helsinge havde doneret alle disse dejlige haveredskaber, lige i børnestørrelse. Børnenes haver ligger langs Præstevej, hvor der også er nyttehaver. Der var også doneret en lille ton hestemøg fra Rønne Kildegård. Selve grøntsagsdyrkningen skal foregå i trækasser, som er blevet doneret af PTC-plast i Helsing. Og mens vi er ved donationerne, så er halmen leveret ude fra bakkegården i Ramløse Bakker af Jens og Lene Larsen. Det skal ligge på stierne og i gangene og imellem jordbærplanterne. Udover stedet med højbede, havde HI Maskinservice fræset et meget stort område, hvor der skal sås i næste uge. Jeg tager videre nedad mod Nordstaden. Altså det der med hestemøg, det vidste børnene ikke rigtigt, hvad de skulle mene om. Vil grøntsagerne ikke komme til at smage af? Lærerne lovede at tage temaet op i den kommende uge. Det der med at hente hestemøg, det blev meget hurtigt et drengearbejde. Pigerne holdt sig på behørig afstand. Man skal snart hjem, redskaberne samles sammen, men man skal da lige kigge på de blomstrende jordbærplanter. Og der blev nået ikke så lidt i dag. Det er han, der er hindbær, Adam, der kopper, og jeg tænker på det.
og der var en mægtig hyggelig skoletime. Vi kommer igen næste uge, og tak for i dag. Og hen over sommeren var skolens 4. klasse blevet til en 5. klasse. Og nu var det lige, at man skulle ud og høste. Er der? Se, jo, det vidste man godt, hvordan så ud, og hvordan man skulle høste. Men videre, hvem kunne vide, at de så sådan ud? Og hvem kunne vide, at de først skal høstes meget senere? Men at urkerne, de bliver vist ikke til noget, jo. Og de sidste kartofler bliver samlet op, og de bliver lagt over i vognen, og det hele skal med hjem på skolen, hvor det skal spises. Og næste år vil det blive en ny 4. klasse, som overtager børnenes haver i Ramløse.